Look at that name. Very nice. Jeg kan også sige, guys, da jeg fik den her stukket i hånden, da vi fik den udleveret her forleden, så man jeg sige, at jeg glædede mig rigtig meget til at blive student her til sommer. Men det gik også op for mig, hvor mærkeligt det er at blive student i år. Hvad så, guys, og jer velkommen til den her video. Det vi skal snakke om i dag, det er blandt andet den her, og at jeg bliver student til sommer, og hvordan det egentlig hele det ser ud. På grund af corona, så er der sket en rigtig stor ændring i forhold til, hvordan alt det kommer til at foregå. Fordi der er normalt studenterkørsler, der er normalt, hvor man får hue på, og man er done med gymnasiet, og alt det er bare godt. Så bliver det ikke i år. Lad mig lige hurtigt opsummere, hvad jeg kommer igennem i den her video her. Jeg vil blandt andet snakke om, at eksamenerne, hvor mange skal have dem, de bliver aflyst nogle af dem. Faktisk en del af dem, hvilket er lidt fedt, synes jeg. Så der er man ikke så meget, man skal se til nu. Det har sine konsekvenser. Så er der også noget med noget forlænget undervisningsperiode, som jeg også kommer ind på senere i videoen. Og hvordan det påvirker dem, der skal hue på. Nogle af dem, der skal hue på, det kommer ikke til at påvirke mig, heldigvis. Men det kommer til at påvirke nogen, og det tænker jeg lige at bruge den her video til at råbe op for dem. Deres skyld, fordi det er faktisk en oplevelse, der bliver ødelagt på grund af det her. Det kommer jeg også ind på. Så skal vi også snakke lidt omkring, hvad mine tanker er, og hvad mine forventninger er til studenterugen. Fordi den bliver jo slet ikke som de andre år, hvor man bare har fået lov til at gå i gaden, få lov til at drikke med sin kammerat og alt det fisk der. Altså, det er jo fuldstændig, det kommer til at foregå fuldstændig anderledes i år. Så vil jeg også snakke lidt omkring min morgentur, min morgenkørsel, hvordan bliver den? Fordi det ved jeg ikke endnu, men jeg har nogle forventninger om det. Og i forhold til sådan, hvordan roadmappet for regeringen og corona i Danmark og alt sådan noget, det ser ud lige nu, så har jeg en vis idé om, hvordan det kommer til at forløbe. Så alt det, det var snakket lidt omkring i den her video. Og jeg håber, I vil følge med. Hvis der er nogen af jer, der bliver studerende derude, så er det jo måske meget relevant for jer at lige følge med og høre mine tanker omkring en fellow medstuderende. Det første, vi skal snakke om, det er omkring det her med eksamener, de bliver aflyst. Det er jo på grund af, at vi må ikke mødes for mange på samme tid, og der er må heller ikke komme for mange forskellige sensorer ud på gymnasierne. Skolen skal ikke være et sted, hvor vi skal samle os sådan generelt. Så derfor har de valgt at skære ned på eksamenerne. Der er nok nogle af jer, der går i 9. og 10. klasse, der er de fuldstændig aflyst eksamenerne, så jeg har forstået, det er ikke noget, jeg har fulgt med i, men det har jeg hørt. Og i 3.G, så er det sådan, at vi skal op til 2 skriftlige, og vi skal op til 1 mundtlig. Det er obligatorisk, vi skal op til dansk skriftlig. Den anden, det bliver vores linjefag i et skriftligt. Nu har vi så ikke et linjefag, der er skriftligt på A-niveau. Så det vil sige, at vi havde kun et tilbage, og det var enten engelsk eller matematik for vores klasse. Så jeg skal op i skriftlig engelsk. Så har vi en mundtlig, som vi allerede har fået udtrukket nu. Og det er simpelthen kommunikation og IT for mit vedkommende. Fordi, ja, jeg ved, det er faktisk sjovt, fordi jeg tror faktisk, alle klasser, deres linjefag på et A-niveau, det er også det, de skal op i mundtlig, hvad jeg lidt har sådan følt mig frem til. Det kan også godt være, at det slet ikke er sådan. Men i hvert fald, mit linjefag, kommunikation og IT A, det skal jeg op i mundtlig. Og det har jeg faktisk rimelig god fornemmelse om, fordi jeg synes, vi har fået lavet et rigtig fedt projekt. Så det er jeg faktisk lidt nervøs for. Men vi er gået fra, at vi skulle have 9 eksamener her i 3.G, til vi kun skal have 3. Så det er en rimelig god slankekur, eksamenerne lige har haft der. Der er så nok også rigtig mange gymnasier, som, hvor det er værd at nævne, at den sidste eksamen, det er fordi, det er den sidste eksamen, som fordi det blev udtrukket for sådan en måned siden eller sådan noget. Så den sidste eksamen, man skulle være op til, hvilket i mit tilfælde er kommunikation og IT, det er det, som man ligesom er den sidste mundtlige, som man så får hue på med. Og der er rigtig mange gymnasier, der umiddelbart har den sidste mundtlige eksamen med deres SAP/SOP. Den lavede jeg tilbage i december måned, hvis I kan huske det. Jeg lavede en blog omkring det. Der var vi oppe og forsvare den allerede i vinter. Der er så nogen, der først skal få til at forsvare den nu. Og det vil sige, at de skal forsvare den i starten af juni eller sådan noget der. Det er lidt problematisk, fordi det jeg kommer ind på nu, det er omkring, at vi skal have længere tid undervisning. Normalt så vil vi have haft sommerferie, læseferie, eller hvad man kalder det. Læseferie er det nok. Læseferie, det vil vi få. Det var den 15. maj eller sådan noget. Det var midten af maj, der skulle vi have det. Men nu er det simpelthen blevet rykket til, at vi skal være i skole helt indtil den 19. maj. Godt nok kun den 12. fordi der er en hel uge, hvor vi bare skal lave selvstændig forberedelse derhjemme. Men det kan man sige, det er jo stadig i skema lagt. Så vi skal være i skole hen til den 12. juni nu. Det er som sådan, for mit vedkommende ikke noget problem. Men jeg har ladet mig høre, at der er en masse gymnasier, for eksempel HHX og STX og så videre, HF, omkring i forskellige dele af landet. Det er ikke så forfærdeligt relevant for Aalborg, så vidt jeg har forstået, der er rigtig mange gymnasier, der ikke har det sådan. Den sidste eksamen, som man skal op i, er for mange vedkommende SOP/SAP-eksamen. Og den ligger rigtig tidligt, den ligger i starten af juni. Og det er jo sådan ikke noget problem, fordi så får man tidlig hue på. Problemet er jo lidt, at man skal fortsat have undervisning. Det vil sige, at når de får huen på, lad os sige den 3. juni, så får de hue på, de er fandme min sidste eksamen. Mor og far giver lige huden på, får noget kage og sådan noget der, og ved hvad, så er man egentlig færdig med gym. Nej. Det har man lidt været traditionelt. Nu skal du have undervisning helt frem til den 12. juni. Så det vil sige, at du skal gå i skole 2 uger mere, når du basically har fået den her på, og du har ligesom, det her det er jo symbolet på, at okay, jeg er færdig her. Det er rimelig dumt. Det er jo så ikke noget, der påvirker mig, fordi jeg har lavet op og fremlægge, og jeg skal have min sidste eksamen. Det er den 22. eller så er det 23. mandag den 22. juni, tror jeg det er. Det er min sidste eksamen, min mundtlige. Derfor er jeg min uge på. Og jeg er jo færdig med undervisning, den forlængede undervisningsperiode, den 19. senest.
Så det påvirker ikke mig, men det påvirker nogle andre. Og hvis I gerne vil hjælpe dem, så lægger jeg et link ned under beskrivelsen her, hvor man kan skrive på en underskriftsindsamling. Hvis man er utilfreds med den her måde, at gymnasieeleverne bliver behandlet på, om I går i folkeskole, om whatever. Hvis I synes, det også det lyder mega uretfærdigt det her, at man skal undervise i 2 uger efter, man i teorien er færdig. Det er jo samme, hvis I var til dimension i folkeskolen, 9. og 10. klasse, I var til dimension. I havde fået jeres bevis og sådan noget, der er karakter, men så skal I stadig møde op 2 uger efter. Og det er sådan lidt, det er jo lidt et symbol på, at man er færdig det her, og så alligevel så skal man have undervisning bagefter. Så det ødelægger sådan rimelig meget fornemmelse. Og der er allerede rigtig meget ved det her ved at blive student i år, der er blevet ødelagt. Så man kan sige, alle de små ting, vi ligesom godt kan få, f.eks. det her med at få hue på, og så siger man er done, den vil man gerne beholde. Og det forstår jeg også godt. Så guys, nedenunder her i beskrivelsen, der ligger jeg et link til en underskriftsindsamling. Så hop ind og skriv under på den. Det er jo så alt det med eksamen og sådan noget der. Det er ikke rigtig noget, jeg sådan er forfærdeligt bekymret for. Jeg tror, det går rimelig snilt. Jeg skal op i skrift dansk, skrift engelsk og mundtlig kommunikation og IT. Jeg tror, det går snilt. Det er ikke noget forfærdeligt nervøs for. Men. Det er sjovt ved at blive student. Det er jo studenter. Det er hvor man skulle i gaden, og man skulle op og nøgenbad efter en god bytur og sådan noget der. Altså, der er rigtig mange ting, man skal have på sådan en, og man skal få nogle klip i huen og få skrevet nogle numre ind i den og sådan noget der. Det kommer ikke sådan til at ske i år, umiddelbart, tror jeg. Fordi gaden, byen her oppe i Aalborg for eksempel, den åbner tidligst i start august, tror jeg. Og det har regeringen vist også meldt ud i deres fase 4. Åbning i Danmark. Den skyder jeg lidt lang pil efter, hvilket er sygt ærgerligt. Så får man de nok på et andet tidspunkt, håber jeg på. Men det er sådan lidt, den får vi ikke, som vi ellers skulle have haft den. Og der er rigtig mange, der også er videre i deres liv på det tidspunkt, fordi nogen de skal til at starte på universitetet osv. Så det er sådan lidt, man, du kan ikke skubbe den for langt. Altså det til september, det er for sent, vil jeg sige. Så den skal komme en gang i august. Så jeg tror, den bliver udskudt til august en gang. Så laver man sådan en fælles, hvor man siger, hey, det her det er studenterug. Det kommer ikke til at blive, som den plejer. Og så er der også det her med vognkørsel her. Vognkørsel, den tror jeg faktisk, håber jeg selv. Og det er også min, kan man sige, min mavefornemmelse, der siger, at den får vi. Fordi at det er vist i starten af juni, der åbner de op for, at man, i stedet for, at man kun må være 10, så må man være omkring 30-50. Så man må have sådan noget som bryllup og nogle små arrangementer og sådan noget der. Og derfor så burde studenterkørsel jo ikke rigtig være påvirket, kan man sige. Så studenterkørsel, det har jeg egentlig ikke sådan mega, det er jeg ikke mega nervøs for. Fordi enten så får vi det som planlagt, eller så får vi det bare en måned senere. Så det er ikke noget, jeg er forfærdeligt bekymret for. Men det er rigtig mærkeligt at blive studenter i år, og man kører så også. Så trøster de voksne lidt en med at sige, okay, I er dem, der kommer til at kigge tilbage på, og så har været student i den her mega mærkelige tid. Og så er jeg sådan lidt, altså, jeg har gået i gym i 3 år. Jeg vil sgu egentlig bare være stiv som normalt. Det er ikke lige fordi, at det er et skulderklap eller noget. Men ja. Det var mine tanker omkring min studentertid. Jeg bliver jo student her til, forhåbentlig, til sommer. Og når jeg får den her hue på, jamen så... jeg må ikke tage den på endnu, jo. Men når jeg får den her hue på, så vil jeg officielt være fuldtid på Twitch og YouTube og TikTok. Men ja, så vil jeg være fuldtid, og det glæder mig sygt meget til. Så det her det er ikke kun et symbol på, at man er færdig med gym, det er også symbolet på et nyt kapitel, guys. Så det glæder jeg mig til, og jeg håber, I nød den her video her. Og husk nu at skrive under på den der underskriftsindsamling nedenunder, fordi det vil, ved jeg, vil gøre en rigtig masse gymnasieelever, der har abstinenser efter at være stive, rigtig glad. Blandt andet mig selv, XD. Gå ned og skrive under på den, guys. Og ja, der var ikke så meget med at sige til det. Jeg håber, I nød videoen. Og så ses vi bare med næste. Peace.